nu inviterer nogen på scenen. Og de er herom. Det er Johan Rødskov, som jeg kan høre bevæge sig. Men det er fordi bagtæppet, det er massivt, så de skal rundt der. Formand for KL's Kultur-, Erhvervs- og Planudvalg, Dorte Andreas, som er formand, næstformand er du, i Skolelederforeningen. Det er Camilla Gregersen, som er forperson for den akademiske fagforening DM. Og så er det Majbrit Dickmann, som er formand for Bibliotekschefforeningen. Vi har altså her samlet et panel af nogle af dem, som kan gøre noget ved det, som Simon lige har... Jeg har hørt dig faktisk kalde det en læsekrise. Også det her med, at vi skal have nogle flere børn til at læse noget mere. Og I hørte også, fordi I var ude bagved, da han fortalte, at det mest afgørende, det er det der med, hvad forældrene gør. Hvordan det er i hjemmet, at vi giver dem lyst til at læse. Vi skal inspirere dem. Men at det er et samlet løsning, der ligger i den der trekant imellem forældre, skole, bibliotek og hvad det nu er, der kan være med til at påvirke de her børn. Jeg har givet jer et spørgsmål, som vi skal samtale om, og I må gerne deltage i samtalen. Jeg kan ikke love, at I alle sammen får lov til at få den der mikrofon, men spørgsmålet er, hvad skal der til for at få flere børn til at læse mere? Johan, du får lov til at starte, fordi du er den højeste. Grundlæggende så handler det i høj grad, som jeg ser det, omkring strukturer. Dels sådan de fysiske strukturer i forhold til, hvordan det er, vi tænker folkebibliotek sammen med folkeskole. Når vi i kommunerne udvikler nye boligområder, får vi så også tænkt kultur ind. Får vi tænkt ind, at der er et bibliotek i nærområdet for mange børn. Fordi det handler jo grundlæggende om, at man skal være bekendt med biblioteket som institution. Fordi det er på biblioteket, at rigtig mange kan lære at læse, og mange har deres første oplevelser med læsning. Derudover så handler det også om rigtig godt samarbejde mellem biblioteket og folkeskolen. Og jeg tror desværre, at vi er langt fra i dag at være der, hvor vi skal hen. Vi skal ture og have nogle forpligtelser over for hinanden, fordi den her krise er simpelthen så monumental, at det kræver, at vi politisk viser noget mod, og også stiller nogle krav til folkeskolen i dag, som ikke er der. Og det er sindssygt svært, men det er der flere parter, der skal byde ind i forhold til. Den sidste pointe vil være, at vi måske også skal se vores folkeskole mere som noget, der også skal give noget rigtigt meningsfuldt til vores børn. Det gør man allerede i dag, men skiftende regeringer har i høj grad også gjort vores folkeskole til en, der er meget målstyret. Vi skal se på, hvad er det, der skaber motivation hos den enkelte elev. Og sidst men ikke mindst, så handler det faktisk også om, hvad er det, vi selv gør i hverdagen med dem, vi kan inspirere. Min datter på 1 år, hun kan ikke undgå at se mig med min telefon. Så den tager hun selvfølgelig fra mig fra tid til anden og ved, at man kan trykke rundt på den. Men hun ser mig også med bøger. Og hun kan sidde lige så lang tid med de bøger, som hun kan med mobilen. Så det handler også om, hvordan vi er gode forbilleder. Tak. Dorte Andreas, du får det samme spørgsmål. Hvad skal det til for at få flere børn til at læse mere? Ja. Inden jeg svarer på det, så vil jeg egentlig gerne lige kvittere Simon. Nu gik han, måske. Nå. Ja. For egentlig, jeg har jo selvfølgelig forberedt mig på... Der er han. Jeg har selvfølgelig forberedt mig på, at folkeskolen som vanligt skulle stå til ansvar for hele opgaven alene. Så tak for egentlig at sætte os i tredje led, eller i hvert fald sige, at vi har et fælles ansvar, for det er jeg fuldstændig enig i. Jeg tror, at det, der skal til for, at flere børn de læser, det er, at vi får vækket den her lyst. Og for at vi kan gøre det overhovedet, så tror jeg, at vi skal ned i tempo. Og det skal vi. Både i skolen, men også i samfundet i det hele taget. I skolen, der skal vi rigtig meget. Så vi er nødt til at lave en benhård prioritering i forhold til, hvad er det faktisk for en opgave, at skolen den skal løse. Jeg er uddannet dansklærer, så jeg mener selvfølgelig, at læsning er grundstenen, den grundlæggende vi skal arbejde med, eller vi skal lære dem i skolen. Det er både dannelse og uddannelse. Så læsning er selvfølgelig grundstenen i børnenes dannelse og uddannelse.
så er det, jeg er fuldstændig enig med både med Johan og Simon, altså vi voksne, vi skal gå forrest, vi skal være rollemodeller, og forældrene, de har en stor opgave. Der er nævnt folkebiblioteker, eller bibliotek, der er nævnt skole, der er nævnt hjem, men vi har ikke nævnt daginstitutionerne. Og jeg tror også, at daginstitutionerne har en rigtig stor opgave i også at være med til at give den her lyst tilbage i forhold til at læse. Heldigvis så er der kommet en ny folkeskoleaftale, og en del af den aftale, den handler både om flere midler til hele det her område, men den handler faktisk også om, at vi skal have en drøftelse om, hvad der er vigtigst, at vi arbejder med i skolen. Og derfor så bliver der sat, eller der er sat, et kæmpestort arbejde omkring fagfornyelse i gang, og her der bliver læsning også en vigtig drøftelse i forhold til det. Jeg tror, jeg lige vil slutte der. Og så kan man sige, at selvfølgelig er læreruddannelsen og pædagoguddannelsen også væsentlige forudsætninger for, at børn og unge de får lyst til at læse, fordi der skal være nogle kompetente, professionelle voksne, der kan lære dem det. Camilla. Du kører ikke længere efter højde. For jeg vil bare sige, at jeg har taget de mest højhælede sko på, jeg kunne finde, for ellers så ville jeg klart være den laveste. Men tak, fordi I er kommet her nu. Jeg hedder Camilla Gregersen og er forperson i DM, som er en fagforening, der jo er fusioneret her inden for det sidste år med det gamle, som man kaldte dengang, Biblioteksforbundet, som så kom til at hedde Kultur og Information. Vi fusionerede, og vi er utrolig glade for at være sammen. Og det er vi, fordi vi vil gerne styrke det her område. Vi har en stor passion og en stor kærlighed til kultur- og biblioteksområdet. Og det er derfor, jeg får lov til at stå her i dag, tror jeg. Fordi at nu skal vi simpelthen bare rykke på det her. For det er jo rystende tal, som vi fik præsenteret før for Simon. Og jeg tror, at man er nødt til at starte med, hvis man skal få vagt den her læselyst, så er man nødt til at starte med at beslutte sig for, om det her det er noget, der skal tages alvorligt. Ikke kun af jer, men også af både de forskellige kommuner, men også fra regeringens side, fra politikernes side. For alt for længe har jeg oplevet, at kulturområdet og biblioteksområdet er blevet betragtet som sådan noget flødeskum, som man godt kan skære lidt ned på. Jeg tror, det starter med, at man skal beslutte sig for, om man synes, det her det er et problem, at der er 25% af børnene, der kommer ud, som ikke kan læse, og hvilken ulighed det giver. Ulighed både i forhold til det sociale, hvad det er for et liv, de her børn, unge, voksne kommer til at få, men også en geografisk skævhed, der kommer til at være. Og hvis man ikke ønsker den ulighed, så skal man gå ind og investere i det her område, og man skal agte den professionalisme, der ligger i at arbejde på det her felt. Det er der, vi skal starte. Så vil jeg bare sige tak for, at vi oplever en, der tager det så alvorligt. Ja? Og så vil jeg bare lige... Det forsvandt helt i klapsalverne. Jeg vil bare lige sige tak, for jeg faktisk oplever, at der er nogen, der begynder at tage det alvorligt. Vi begynder også at have en kulturminister nu her, der for første gang oplever, i hvert fald i lang tid, både taler og handler. Der har været andre, der har talt, men kombinationen kan jeg altså rigtig godt lide. Og så vil vi helst hen til os, at det ikke bare er sådan puljer, men at det faktisk er nogle langsigtede investeringer. For det her, det er et langt, sejt træk, og vi får det kun vendt ved en stabil investering. Ja, Majbrit. Jamen, det er da vidunderligt at komme efter sådan en brandtale. Jeg er fandme glad for, at jeg har taget de orange hurtigløbere på i dag. Skal vi ikke bare sige det sådan? Jeg har forberedt mit indlæg sådan lidt med, lige hvad der er nogle strukturer i Danmark, der er lort. Jamen, det er der. Ikke fordi, hvis vi går ind og kigger på nogle af de kulturelle og strukturelle barriere, som vi som bibliotekschefer, vi bokser lidt med i kulissen, så er det faktisk lidt vanskeligt at få komme ud og samarbejde. Og det er det blandt andet, nu taler jeg lige, det er jo vidunderligt forum, fordi der er så mange kommunalpolitikere til stede, og tak fordi I er her. Kunne vi kigge på, hvordan vi skruer økonomierne sammen? Fordi som det er ude i kommunerne i øjeblikket, så der leger vi den
leg, der hedder, se, jeg er mest lækker. Jeg skal have flest penge. Mm. Skulle vi måske kigge og så prøve at pulje i forhold til at pulje budgetter på tværs, eller arbejde lidt mere agilt, eller lave innovationshop, eller andre frække ord. Altså, og der er så meget viden om, hvordan man kan gøre det. Og for at komme med et eksempel med noget, der virkelig gjorde en forskel, det var bogbladpuljen. Fordi vi fik nogle fysiske materialer, og hørte i det, han sagde bøger, Simon. Altså, sådan noget her, ikke? Og dem kunne vi køre i pallevis ud i institutionerne, men også ud i SFO'erne og ud i skolerne hos jer, og så kunne vi starte dialogen. Vi kunne starte samtalerne omkring det her, så vi begynder at få, i stedet for at være i konkurrence, fordi vi er i siloerne, men begynder at tale om, hvorfor fanden er det, det er vigtigt. Simon har lige fortalt, hvorfor det er vigtigt. 25%, ikke også? Hvordan skal vi overhovedet få en demokratisk dannet befolkning med 25%, der ikke kan læse? Ikke? Altså, nu havde vi Clemens, som jo var i sig selv lidt scary på, med det billede, han dannede, vil jeg så sige. Ikke? Og der er der i hvert fald en af tingene, vi skal have gjort noget ved, det er læsning. Lokalt skal vi måske også blive lidt bedre. Nogle gange bruger vi meget tid, nu kigger på skoleledere, men det kunne også være jer. Vi bruger så meget tid på at gøre os lækre over for skolerne. Og det skal vi gøre på en intelligent måde af øjenhøjde med, hvad fanden I øvrigt bumler med i jeres hverdag. For det tror jeg nogle gange, at vi kan overse i vores iver for at være alt muligt. Ikke? Det her var en god samtale starter med skolelederne hos mig, fordi vi har fandme en fælles udfordring. Ikke? Og så det sidste, jeg vil sige, vores egne børnesamlinger, nu er det børn og læsning, men nøj, hvor står vi i vejen for os selv en gang imellem. Min gamle udvalgsformand sagde, de der samlinger, de er jo bygget op for, at I kan finde dem. Børnefamilierne kan jo ikke finde pind. Så måske vi også skal kigge på det. Hvis nu vi tager udgangspunkt i lort, så er der her noget, der bliver italesat som noget strukturelt. Og det møder jeg tit. At nøj, men det er i øvrigt dem, der har opgaven. Eller vi kan ikke, fordi at vi er medlem af den anden fagforening, eller I skal ikke tage vores arbejde, eller kommunalpolitikerne har valgt, at de skal gå der, eller den har faktisk også lige været ind over her i forhold til, jamen er det nu de rigtige, der får pengene til bøgerne, og hvis nu de der børn skal have nogle bøger, så er de nok ligeglade. Så det er jo dem, der skal ramme. Så det er den ene lort. Den anden lort er noget, som jeg også har lagt mærke til, man i talesætter ude i bibliotekerne. Og det er, at de har været ude at spørge nogle børn, hvad er det egentlig, der forhindrer jer i den der lyst til det? Og så siger de, jamen, det er læsetvangen. Læsetvang er lort, var der en YouTube-video, der kom ud i forhold til. Det her med, kan man tvinge nogen til at have lyst? Eller er det en anden måde, vi skal favne det her med at skabe inspirationen til det? Forlængelse af det, er der en af jer, der digitalt har skrevet, at mange læsende børn er kede af, at voksne konstant taler om læsekrise. Fordi det er demotiverende. Vi skal måske være langt mere opmærksomme på det, der også kan ligge i det at skabe ny læsekultur. Hvorfor læser vi? Fordi det er fedt. Johan, er det jer, der skaber nogle strukturer, som vi ikke kan nedbryde ude i kommunerne? Vi kan jo sådan set godt nedbryde dem, men der er et stort politisk ansvar i forhold til at gøre det. Og jeg tror egentlig på, at vi på kommunalt niveau kan gøre rigtig meget. Er vi politisk modige nok nogle gange også til at lægge nogle beslutninger og noget indflydelse fra os og sige, at jamen, der er et kulturudvalg samarbejde tæt med et skoleudvalg. Det kan måske så klar være, at i en periode, så skal det være et udvalg, fordi at man har en presserende udfordring her. Så vi dels får de relevante politikere sammen, vi får de relevante fagfolk sammen. Fordi det vi så gør der, det er, at det ikke længere er din og min pengekasse. Nu er det den samme fælles pengekasse. Og det er jo kun fair, al den stund, at vi jo skal løse et fælles problem. Fordi noget af det, der bliver nævnt her, det er jo, at kulturområdet er ikke nødvendigvis det, der bliver prioriteret mest. Og det med bibliotekerne, læsekrise, er det alene en kulturudfordring at løse det?
Det mener jeg bestemt ikke. Det er da også vores børne-ungeudvalg, der skal ind på det. Det kan så galt være, at det er vores socialudvalg andre, som måske også har en større økonomisk formåen end et kulturudvalg lokalt. Men Johan, for lige at blive den tænkning, jeg ved ikke, om det er cirka halvdelen af kommunerne, der har børne- og kulturudvalg i en eller anden form, altså det samme udvalg. Mm-hmm. Har de knækket den kode, tror du? Jeg er ikke sikker på, at vi 100% har knækket koden nogen steder endnu, men jeg tror, der er nogen, der er godt på vej. Jeg tror, noget af det, vi skal se på, det er at ture og stille nogle krav gensidigt, politisk, til dels vores folkeskole og til vores biblioteker. Jeg oplever rundt omkring landet rigtig mange steder, at bibliotekerne har intentionerne, folkeskolerne har ønsket om at modtage det, men det bliver bare ikke nødvendigvis til noget. Falder det på strukturer, falder det på manglende tid i ens arbejdsliv, falder det på økonomi? Jeg tror, det er en god blanding af alle de ting, men vi har jo alle sammen det samme mål, så vi bliver nødt til at sætte os ned og sige, så er det det her, vi prioriterer inden for netop det her område. Læsekrisen, kald det hvad I vil. Og I markerer også bare, I skriver også bare inden, hvis det er. Nu har hele panelet markeret flere gange. Når, eller vil du danse? Ja, det kan vi også. Dorte, du var først. Det er fordi, jeg falder lige over det ord, du siger, at vi skal stille krav til hinanden. Men jeg tænker, kunne vi hjælpe hinanden? Altså, jeg tror, det er over halvdelen af landets kommuner, der har vi faktisk etableret et lokalt sammen om skolen, hvor parterne omkring skolen sidder og drøfter nogle af de udfordringer, som man også har lokalt. Det gør vi også nationalt. Og der kan man sige, at det er jo så egentlig udmundet i en aftale, som med nogle udfordringer, så er der alligevel også opbakning til det fra parterne omkring skolen. Så mit udgangspunkt vil egentlig være, skulle vi sætte os sammen på tværs, hvor jeg er fuldstændig enig i, at vi kan meget mere, hvis vi står sammen også på tværs, og kigge på, hvad er det for nogle udfordringer. Så egentlig er det en invitation fra på alle landets lokale sammen om skolers vegne og invitere jer ind, politikere, ind som, eller for bibliotekerne, ind som en samarbejdspartner, en aktør, hvor vi kan drøfte, hvad er det for nogle udfordringer, hvordan hjælper vi rent faktisk hinanden til også at løse de udfordringer, vi står med. Men det er rigtig glad for den invitation, fordi overskriften er jo også sammen og læseglæde, fordi vi har siddet og kigget meget ned i sammen om skolen, og så er der nogen, der siger, jamen, der står jo ikke bibliotek, det synes jeg, at der gør, det kan godt være, at det ikke er nævnt specifikt, men den der tænkning, så lad os... Men der kunne stå læsning. Det er det. Men tak for invitationen. Camilla? Jeg tror, I er inde på noget af det rigtige omkring, at vi er nødt til at gå til det her tværfagligt, og vi er nødt til at gå til det her på tværs af de inddelinger, der nogle gange kan være i kommunerne. Og hvis jeg må komme med et eksempel. Lige nu så er der sådan en trend med, at politikere, særligt vores regering, rigtig gerne vil købe bøger. Super fint, men der bliver jo ikke samtidig investeret i, at der er nogen, der faktisk kan tage hen og præsentere de bøger for dem, der er, lad os bare kalde det for uddannelsesfremmede hjem. Du nævnte etnicitet som en markør eller social klasse. De børn, de kommer altså ikke i berøring med de her bøger nødvendigvis, hvis der ikke er noget personale, der kan tage hen og præsentere det. Nu nævnte du socialudvalget. Vi har jo, når et barn bliver født, så kommer der jo folk fra forskellige instanser hjem og besøger. Hvad nu, hvis vi turde sige, kan vi bringe læsning ud i hjemmene også? I har nemlig sagt også begge to, og du var inde på det, Simon, at forældrene spiller en enorm rolle, og det gør de. Men der er altså en masse forældre, vi ikke når, og dem når du heller ikke nødvendigvis med et bogindkøb, som ligger centralt. Du er nødt til at investere også i noget personale og turde tænke, hvordan kan de her forskellige faggrupper komme i spil, og måske skal vi turde tænke det på en ny måde også, end vi gør nu her, hvor det ligesom er, at man kun er inde på et bibliotek, og så kommer børnene derind. Der er jo meget mere, hvor du kan række ud. Vi også har bogbusser tidligere, der kørte ud. De er jo afviklet rigtig mange steder. Der er tusind ting, som man kan gøre. Både genopfinde noget, der har været, men også turde tænke nyt om, hvordan får vi bragt den her læse lyst frem. Og så lige det, du nævnte, vil jeg sige, det var jo, Michelle, at du sagde, at der kan være sådan en læsetvang. Jeg tror, vi skal passe på med, at børnene ikke kommer til at føle sig forkerte. Fordi hvis børn føler sig forkerte, så tager de afstand fra det. Så gider de slet ikke. Så bliver det nærmest et projekt at sige nej. Og det har vi ikke brug for. Vi har brug for, at det her, det er noget positivt. Noget fedt og noget, som vækker lykke og begejstring.
Og det er man nødt til at få helt ind, tror jeg, i familierne også, hele vejen igennem systemet faktisk, og med en respekt for alle de mange faggrupper, der kan byde ind i det her. I Biblioteksforeningen har vi sådan et, det er vel efterhånden blevet et mantra, at hvis børn ikke ser en bog, så læser de den med garanti ikke. Men det, at de ser en bog, er ikke en garanti for, at de læser den. Og det er jo i virkeligheden også det, vi prøver at lave negationen af, hvad er det, hvis nu ikke? Men hvad kan vi gøre for at styrke det der med, at vi får lyst, at det rent faktisk også er fedt? Maj-Brit? Det kan vi jo blandt andet gøre ved at arbejde med, at læsning bliver cool. Altså, at det ikke bliver en sur pligt. Jeg har lige brug for at kvittere for det, der I siger. Det lyder til, at vi skal drikke spandevis af kaffe efter den her debat. Fordi jeg tror, meget løsningen er faktisk, at vi rykker sammen i bussen. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Tilbage til dit spørgsmål, Michelle. Jeg har stået sådan lidt og reflekteret over, at det er mange kriser, der er blevet italesat i dag, ikke? Jeg tror sgu også, at vi har en alvorlighedskrise. Altså, vi får alvorlige? Vi får alvorlige, ikke? Fordi, altså, er der ikke et gammelt P3-slogan, der hedder et eller andet med, du er, hvad du hører, men du er også, hvad du siger, ikke også? Og det, jeg måske godt kunne ønske mig, og det er jo, det er jo i virkeligheden at få noget livsglæde, trivsel ind i blandt vores børn også, ikke? Altså, vi får skabt nogle steder, hvor man godt også bare må komme og være. Det er Folkebiblioteket i øvrigt, en meget traditionel instans, og det er jo så også, når man er ældre, ikke? Men hvor gik det galt i forhold til det her med at fordybe sig, og det her med, at man også godt må lege og larme og alt, hele den der, ikke? Det er som om, det er røget lidt ud med badevandet på en eller anden måde. Og derfor så tror jeg måske, at vi skal, og det bliver jeg så nødt til at sige, der er altså et politisk ansvar i noget af det. Altså, med alle de forbandede målinger og alt muligt. Altså, lad nu være. Jeg kunne godt tænke mig, at vi målte på trivsel, i stedet for på økonomi hele tiden. Det tror jeg, vi vil få et bedre samfund ud af på en eller anden måde. Og så vil jeg bare sige, det vi er gode til på folkebibliotekerne, det er at gå ud med den her læselyst i virkeligheden, ikke? Og vi skal måske have koblet den lidt mere over til skolerne, med hvordan kan vi så arbejde med det her, ikke? Men det er jo, det, altså prøv at høre, det, man bliver jo glad i låget at læse. Det er altså alt talt et godt budskab. Ja, og det synes jeg faktisk også. Og det er derfor, vi er sammen om læseglæden. Nu skal vi ikke tale mere om krise eller lort. Men hvad du gør vi? Det var mig selv, der sagde lort, Michelle. Det nej, det var faktisk dig. Jamen, nu skal vi videre. Ja. Hvad er det så, vi gør? Jeg ved godt, I har markeret, og I har masser af ord. Men der er lige to, og vi tager to fra salen med. Først derop og så her. Ja, det er Rasmus fra Brønderslev, Kultur og Fritid. Og jeg vil bare sige tak til panelen. Det er jo fantastisk med så engagerede mennesker på litteraturens vegne. Jeg vil sige, spørgsmålet er, om det er nok, det I siger. Jeg beundrer jeres gode intentioner, men vi kan jo bare se, som en fra en fattig kommune, at det, man afsøger politisk, det er de lovgivningsmæssige minimumsgrænser. Og det kender I alle sammen. Det kender I på skoleområdet. Det kender du med dine medlemmer, Camilla, og bibliotekerne i hele landet kender det. Så hvad er det, forsvaret egentlig er? Altså, gode intentioner er gode, men er det nok? Og vi lige tager et til Lotte. Har du mikrofonen? Ellers så skal du løbe stærkt, Kirsten. Hvem kommer først? Der! Ned. Ned. Fremad i bussen. Lige. Ellers kast den. Måske. Ja, tak Sandy, kulturudvalgsformand for i Varde Kommune. Jeg er meget nysgerrig, fordi I bliver ved med at snakke om folkebiblioteker og skolebiblioteker, og det er som om, at det er hver sin modsætning og silo og alt det andet. Men nu sidder jeg her ved siden af min bibliotekschef, leder, og han siger til mig, der var jo en gang før 1932, der var I én enhed. Vil I ikke kunne blive det igen? Tak. Wow. Kan du huske det? Dårlig. Jeg kunne godt tænke mig lige at svare klart og tydeligt. Nej, intentionen er ikke nok. Altså, nu er der givet et beløb fra regeringen til at
indkøbe nogle analoge læremidler. Men der ligger også en besparelse stadigvæk og venter på CFU'erne. Så det vil sige, at det er jo ikke en halv milliard, vi har fået til at investere i skolen. Så intentionerne er slet ikke nok. Altså der er også noget til, og hvis vi med positive ord eller begreb skal sige det, at investere i hele det her område. Det er der. Jeg er jo fuldstændig enig, når du også, Camilla, peger på, der er virkelig blevet sparet, både på kulturområdet og på skoleområdet. Og det er jo derfor, jeg rækker ud som skole og siger, vi har simpelthen også brug for jeres kompetencer ind i skolen, fordi vi har ikke tilstrækkeligt med kompetencer i forhold til professionen, der er uddannet skolebibliotekaruddannelsen er skrottet. Altså, så vi har virkelig brug for hinanden til at støtte det her. Så på den ene side, så er, kan man sige, intentionen en start, men det er jo langt fra nok. Og så i forhold til det med spørgsmål, det tror jeg egentlig, at I andre I skal svare på, fordi det er så længe siden, det kan jeg altså ikke huske. men vi kunne starte med at samarbejde, tænker jeg. Jeg tror, der er en bevægelse i gang på at komme tilbage, Peter, til de gode dage før 32 der. Det er min oplevelse i hvert fald. Altså ikke? Fordi alting var bedre i gamle dage? Ja, nej, men måske i virkeligheden i en anerkendelse af, også nu jeg repræsenterer en lille kommune, vi bliver nødt til at gøre det sammen på grund af økonomien. Det bliver bare nødt til at sige. Så kan vi tage en hyldekoncert om det er godt eller skidt. Faktisk synes jeg, det er godt, fordi det bringer os sammen, og det giver nogle gode samtaler. Så på den måde synes jeg, det er rigtig fint i virkeligheden. Ikke? Omkring det her, altså prøv at høre, helvede til, vejen til helvede er brolagt med gode intentioner, og det kan vi så tage en lang diskussion om. I Biblioteksforeningen lavede vi for en årrække siden håndslag med rigtig mange af jer om børns læsning, og det vil jeg bare sige, det har altså gjort en forskel derude i forhold til at have fokus på det. Og vi har drøftelse i bestyrelsen, om vi skal genbesøge det der håndslag. Så ved jeg ikke, om et håndslag også er en dårlig intention, men det de facto gjorde, at der var i hvert fald er kommet mere fokus på børn og læsning. Og jeg synes, min branche er meget modig i forhold til at eksperimentere med det her. Men vi vil gerne have nogle legekammerater. Camilla, skal vi nedbryde endnu flere grænser, også nogle af de faglige? Ja, det, altså i hvert fald i forhold til det konkrete forslag for Varde, det tror jeg faktisk, det er vi i hvert fald åbne for at tænke med i, vil jeg bare tilkendegive. Men jeg tror, det er vigtigt, at samtidig med, at man nedbryder nogle grænser, at man også holder fast i fagligheden. Og det gælder faktisk uanset, om man er skolelærer, eller man arbejder inden for biblioteksvæsenet med alle dets forgreninger. Så tror jeg faktisk, det er meget vigtigt, at vi stadigvæk holder fast i, at det her, det er en faglighed. Sådan, så det ikke bliver udvandet til et eller andet ligegyldigt, og så kan du lige så godt gøre det, som du kan passe børn. Altså, det bryder pædagoger sig jo heller ikke om at blive kaldt nogen, der passer børn. Vel, altså, der skal være en respekt for den faglighed, det faktisk er, at gå til det her hele vejen rundt. Og det skal man holde fast i, samtidig med, at vi tør nedbryde nogle grænser og tænke nyt og være smidige. Så hvis det er den cocktail, så tror jeg, den kan komme til at smage sindssygt godt. Og så vil jeg bare sige tak til Brønderslev dig op igen, fordi jeg synes, du rammer hovedet på sømmet virkelig ved at sige, det her, det er man nødt til at sætte helt op på agendaen. Og det var faktisk derfor, jeg startede mit indlæg med at sige, det her i sidste ende, så handler det her om vilje. Så handler det her om at sige, tør mig efterhånden at prioritere det her område. Og jeg siger det i al respekt for jer, der sidder i kommunale bestyrelser. Jeg kender til jeres budgetter. Jeg ved, hvor hæftigt det er, når man sidder og skal vælge, om man skal nedlægge biblioteker eller busruter. Det er kraftedeme ikke sjovt. Nu siger jeg det bare helt ærligt. Og det har jeg faktisk fuld forståelse for. Men så er vi nødt til at få det op på politisk plan, på et højere plan. Sådan så det her, det kan der komme nogle midler til. Fordi vi kan ikke både tage, at 25% af de unge mennesker kommer ud og ikke kan læse og nærmest bliver funktionelle analfabeter. Det er da vildt pinligt, og det skal vi da gøre noget ved. Det er vi nødt til at gøre noget ved, og jeg tror, hvis man får det præsenteret sådan, og får det pakket ind, så kan det være, at vi kan gøre noget sammen og få det her løftet. Det er et spørgsmål om vilje, og vi vil det gerne. Det er også en politisk vilje, der skal til, Johanne. Nu står du jo så på mål for en hel masse politikere, men du er jo kun formand for
plan kultur- og erhvervsudvalget, KL. Du skal bare snakke med dine kolleger. Jeg kaster lige en til en, fordi fra morgenstunden, der nævnte Pau Østergaard, formanden for Danmarks Biblioteksforening, at omkring halvdelen af ungdomsuddannelserne, de har slet ikke noget, der minder om en biblioteksfunktion. Og der ved vi også, at der er rigtig mange, der stopper med at læse af lyst der, og der har de jo så slet ikke adgang til det, og der er måske også mangel på adgang til viden. Skal vi virkelig ryste posen i forhold til det her efternavn bibliotek, som et begreb, der kommer ind over de forskellige institutionstyper fra vugge til... krukke. Ja, det tænker jeg sådan set, at vi skal. Altså, eksempel fra Brønderslev er jo rigtig godt i forhold til det, som rigtig mange kommuner kæmper med. Men måske vi også kan bruge det som et positivt benspænd til at sige, hvordan er det så, vi får mest ud af de biblioteks- og folkeskolekroner, vi nu har, når vi hører fra stemmen, at jamen, der er man simpelthen nødt til at samarbejde. Den tror jeg også, at vi i andre kommuner skal være endnu bedre til at gribe. Kunne man forestille sig et bibliotek, der primært er rettet mod skoleelever i løbet af dagen, og om eftermiddagen, så er det et almindeligt bibliotek, måske sågar et almindeligt bibliotek hele dagen. Det tænker jeg sådan set godt, man kunne. Fordi tilbage til noget af det, du siger, Michelle, at vi skal også se de der bøger for at have lyst til dem. Og det er jo det, som børn og unge i første omgang skal møde ud på deres skole. Og så er vi videre til noget af det, som Michael snakker om. Vi skal også gøre det lækkert. Fordi det dur jo ikke. Jeg vil faktisk sige, at det er bedre ikke at have noget bibliotek, end hvis man kommer ned på det der skolebibliotek, hvor man har lavet med en leksikon fra 1990. Det skal simpelthen være lækkert. Og det kræver, at vi tør at pulje nogle penge og sige, her har vi dels et folkebibliotek, skråstreg skolebibliotek. Fordi det kan jo så også betyde, at vi kan have de medarbejderressourcer, der skal til, for det er en god oplevelse for vores børn og unge. For nogle gange, så skal de meget konkret holdes i hånden for at få en god læseoplevelse. Hvis I forestiller jer, at I helt uden nogen forforståelse, måske sågar kommer fra et andet land, træder ind på et kunstmuseum, tror I, det bliver en god oplevelse, hvis I kommer fra en familie, der er kulturelt uvant? Det tror jeg faktisk ikke, det gør. Jeg tror ikke, I har lyst til at komme igen. Jeg tror, man føler sig fremmedgjort. Man føler sig måske ikke sågar dum, fordi man ikke forstår, hvad der sker. Det er akkurat det samme på vores biblioteker. Og der skal vi huske på, at der er nogle børn, som har behov for lidt større skub i ryggen end andre. Og det er nogle af dem, vi kan tage fat om, hvis det er, vi tænker tingene sammen. Der er lige et, jeg tror, det bliver sidste indlæg fra salen her. Tak. Jeg hedder Philip Sunø. Jeg er politiker fra Roskilde Kommune. Og så er jeg også formand for læringsudvalget. Jeg synes, Simon var meget tydelig omkring det her med ansvar, og der talte han om forældrene, altså forældrerollen. Så det, jeg egentlig godt kunne tænke mig at spørge jer om, det er, hvordan får vi aktiveret de her forældre? Der er også en, der inde på DB Top har spurgt om det der med rollemodeller. Og her i jeres sidste indlæg, inden vi får Simon til at validere, om det virker, det I har sagt, der kan I måske lige komme ind på de to dele. Hvordan er det egentlig, vi skaber den der rollemodels læsekultur, hvor vi alle sammen er læsende mennesker? Majbert, du vil sige... Ja, jeg står jo her og hopper. Jeg tror nogle gange, vi skal passe lidt på som folkebibliotek, at vi skal ikke tage den dagsorden alene, fordi der er altså nogen ude i forældregrupperne, i hvert fald ude i nogle socialklasser, hvor denne sal ikke er repræsenteret, hvor der bliver vi nødt til at gøre det på en anden måde. Jeg talte med en mor for nylig, som vi havde inde og interview i forbindelse med noget halløj, vi laver, og det første, hun siger til mig, er, at du skal vide, det er første gang, jeg har sat mit ben på et bibliotek, og det siger mig ingenting. Det bliver vi nødt til at anerkende i forhold til læsning. Så derfor bliver vi nødt til at tænke rigtig meget over, hvordan er det, vi i tale sætter hele det her. Måske vi skal kalde det noget andet, lidt ligesom når vi arbejder med ensomhed. Ikke? Vi laver ikke arrangementer, der så komme, hvis du er ensom. Vel? Så det er den her med, at vi skal virkelig overveje, hvordan er det, vi formidler, hvordan er det, vi i tale sætter de her problematikker, uden at vi taler ned til folk. Og jeg vil så sige, at den mor lærte jeg meget af. Så det er måske også det her med at komme ud, hvor de her segmenter jo i øvrigt er, som måske er de 25%, fordi de kommer fandme ikke frivilligt hos os, men de er hos jer. Camilla? Jeg tror, du har fat i noget, fordi i stedet for at tænke hele tiden, at man skal have folk ind på biblioteket, så tror jeg også, man skal turde vende det på hovedet og sige, hvordan får vi biblioteket ud til folk?
Og det er et helt andet projekt, men det er ikke en modsætning til at få folk ind på biblioteket. Fordi hvis du får biblioteket ud til folk, så er vendingen jo, at så kommer de tilbage og kommer selv ind. Men jeg tror, man faktisk man er nødt til at gøre noget tværfagligt her, og måske i samarbejde netop med socialområdet, som jeg var inde på. Du har sundhedsplejersker, der kommer ud til folk. Hvad nu, hvis man turer investere i, der kom nogen ud og spurgte, hvad er du egentlig interesseret i at læse som voksen? Fordi vi ved også, og nu siger jeg det bare helt ærligt, jeg sidder også nogle gange med mine børn, og så kan jeg gribe mig selv i at sige, at de skal sidde og læse, og så sætter jeg mig selv ved siden af min iPad og arbejder. Prøv at høre, det går jo ikke. Altså, det er jo os alle sammen. Og jeg tror måske også, vi skal passe på, at vi ikke reducerer det her til noget for de 25%. For den her, det her, det er meget vigtigere. Det er faktisk os alle sammen. Vi ser også rigtig mange, som har videregående uddannelser, som hvor børnene aldrig ser dem sidde og læse. Og det er faktisk et lige så stort problem. Så vi er nødt til at få det her vendt hele vejen rundt, tror jeg faktisk, sådan, så man ikke reducerer det til kun de 25%. Grunden til, at jeg nævner dem, det er bare, fordi jeg er meget optaget af, at vi ikke får den her større ulighed. Og jeg tror, at vi kan nå nogle politiske hjerter også, meget bredt faktisk, fordi ellers så får vi også nogen, der får dårlige liv, og som koster samfundet på, i den lange ende. Der skal man turde tænke langsigtet som politiker og investere i det her område, fordi det her, det kan faktisk være en modgift til den ulighed og den, de dårlige liv, der kan komme. Der kan det her faktisk gå ind og forebygge det, og det tror jeg, vi kan vende hjerter ved. Jeg tror egentlig også, at jeg vil give Camilla lidt en klap. Ja, jeg må godt fornemme det. Men det er, fordi jeg faktisk er fuldstændig enig. Altså, og jeg stod nemlig og tænkte på, ja, vi skal fokusere på de 25%, eller 6 plus 19, for det er virkelig vigtigt, og det kan vi sådan centrere et fokus på. Men der er altså netop en meget, meget, meget stor gruppe også, hvor jeg i hvert fald godt kan være bekymret for udviklingen af den gruppe, fordi at os, der har en længerevarende uddannelse, at vi måske heller ikke er rollemodeller længere. Bare tage, jeg pendler hver dag fra Nyborg til København. Der er ikke en af os, der har øjenkontakt med hinanden i toget overhovedet, fordi vi er begravet i vores telefon. Så jeg er fuldstændig enig, vi er nødt til at kigge på forskellige niveauer, kan vi sige, på forskellige grupper. Så må jeg lige tilbage til daginstitutionen. Daginstitutionen, de er lige så udfordret på at have voksne nok til børnene. Det ved vi alt om, for det har der været massivt fokus på. Så derfor der igen, vi har altså brug for hinanden. Vi har brug for, peger over på dig, Marbrit, at I hjælper os i daginstitutionerne til at præsentere os for forældrene i daginstitutionerne. Det er første sted, at de måske også møder, de kan møde den her verden også, også bibliotekerne. Så måske skal I være der også. Så er der en ting, som slet ikke har noget at gøre med de voksne som rollemodeller, og dog. Og det handler om skolen. Og det handler lidt om det, du sagde, Johan, i forhold til de mange mål og alt det, vi skal i skolen. Der er også brug for at kigge på, jeg tænker ikke på nede hos de mindre børn, men jeg tænker op hos de unge. Der er brug for at kigge på den måde, at vi afvikler prøver på, at antallet af prøver, vi har i skolen, fordi vi ved, det har vi nemlig undersøgt, at i udskolingen, der er opmærksomheden er rettet mod de afsluttende prøver, og egentlig ikke mod det faktisk at give de unge mennesker lyst til at læse masser af læseoplevelser i gode, hyggelige læringsmiljøer. Altså, der er fokus at rette et helt andet sted hen, så det er vi altså også nødt til at kigge på. Johan, du får det sidste ord. Jeg mener helt sikkert, at biblioteket har en stor rolle i forhold til at eksistere eksternt, uden for matriklen, i forhold til at trække nogle folk til. Men jeg mener også, at der er en stor værdi i bibliotekerne, i de fysiske bygninger. Det er ikke mange måneder siden, at vi fik en rapport, der faktisk viste, at når folk er på et bibliotek, så øges deres livsglæde. Og jeg kan også godt huske tilbage på gode minder med en bogbus, som jeg kunne tage ned og besøge i den lille landsby, hvor jeg voksede op og låne PlayStation-spil og måske få en bog med. Og det er egentlig min pointe i forhold til det næste. Fordi nu kan jeg gå ned på mit lokale bibliotek, se en debat, et kulturarrangement, lave en podcast, børneaktiviteter, lokal arkiv, og så kan jeg måske låne en bog. Det er jo det, bibliotekerne er i dag i endnu højere grad end bare bøger. Det er kulturhuse. Mit lokale bibliotek
også selvfølgelig takket være dygtige ansatte, har lige hævet antallet af lån, ikke bare de digitale, men også de fysiske. Og det er jo fordi biblioteket ikke bare er bøger, men fordi biblioteket er en fantastisk institution, der leverer enormt meget sammenhængskraft, kultur, bringer folk sammen, understøtter livsglæde. Simon?